I den her video vil jeg gennemgå besvarelsen af sæt 4. Kun de opgaver, hvor det er meningen, man skal bruge hjælpemidler og TI Inspire. Den første opgave handler om udviklingen i elforbrug af nye fryser, blandt nye frysere. Så vi har her nogle data for elforbruget på forskellige tidspunkter. Og vi får at vide, at der er en lineær sammenhæng, og at vi skal indføre en variabel x, der skal være antal år efter 1988, og funktionsværdien, altså fx, skal så være det årlige elforbrug målt i kilowatt-timer. Og det vil sige, at vi skal lave lineær regression, hvor x altså skal være antal år efter 1988, og y, vores y-værdier skal være elforbruget. Så har jeg indtastet data i regneark, og x-værdierne, det vil sige antal år efter 1988, dem har jeg her i den første kolonne, og elforbruget i den anden. Og jeg har kaldt min variabel her antal år og elforbrug. Og læg mærke til, at når man skal skrive i cellerne, så skal man skrive faktisk heroppe, ikke? Så man markerer lige en celle, den der celle markeret, så det er den, jeg skriver i, og så skriver man herop. Og så skal jeg så lave regression på data, så jeg klikker heroppe på værktøjsikonet, og så vælger jeg statistik. Og så kommer der en ny menu frem, og i den menu, der vælger jeg statistiske beregninger. Jeg arrangerer det lidt, så man kan se det her. Der vælger jeg statistiske beregninger, og så vælger jeg lineær regression. En af de to her. Der er to forskellige, men de betyder stort set det samme. Og så kommer der op her, hvor man så skal udfylde, hvor er x-værdierne henne, og der klikker man her og vælger antal år, og y-listen, der klikker man og vælger elforbruget. Så det er det, jeg har valgt her. Og så plejer jeg også at vælge, hvad funktionen skal hedde, altså den funktion, der er resultatet af regressionen. Og den vil jeg gerne hedde, skal hedde f. Det er jo det, der står i opgaven. Før der stod der f1 her, så der har jeg bare fjernet et tal. Og så trykker jeg bare OK. Og så er den lineære regression færdig, og vi kan se her, at funktionen er m gange x plus b, hvor det m, det er den, vi plejer at kalde for a, og den har værdien minus 15,14, og b konstant led 634, og vi kan se, at forklaringsgraden er i anden, den er 0,9995, så det er rigtig tæt på 1, og det er jo et og det betyder jo, at den her model passer rigtig godt med data. Altså den beskriver data rigtig godt. Så kan jeg gå tilbage i noteapplikationen, hvor jeg havde skrevet min opgave her, og skrive, at nu finder jeg funktionen f af x. Det var den, der blev efterspurgt herop. Den finder jeg ved at lave lineær regression på alle data fra tabellen. Det skal man lige skrive. Det er faktisk vigtigt at fortælle, at det er lineær regression, og at man har brugt alle data. Og så kan man bare skrive f af x inde i et matematikfelt. Det er det, jeg har gjort her. Og trykket indtast. Og så kommer funktionsudtrykket frem helt automatisk. Og det kom så jo af, at jeg skrev, da jeg bestilte regressionen, der skrev jeg, at jeg gerne ville have resultatet i f. Ja, og hvad fortæller tallet a så? Altså minus 15,14, det er jo hældningen. Og det fortæller altså, at det årlige elforbrug, det falder altså med
15,14 kW hvert år. Så skulle vi også finde ud af, hvornår det årlige elforbrug for frysere kommer er på 300 kW om året, hvis udviklingen fortsætter. Og det svarer jo til at løse ligningen FAX lige med 300, fordi FAX betegner jo netop det årlige elforbrug. Og den her ligning, den skriver jeg lige op, og så løser jeg den ved at bruge solve. Og så finder jeg, at løsningen er x lige med 22,06. Og det betyder altså, at cirka 22 år efter 1988, og så skriver vi 2010, der vil elforbruget være faldet til 300 kW per år, hvis ellers udviklingen fortsætter. Nu kunne jeg godt tænke mig lige at få tegnet et punktplot også til min regression, så når jeg kan se, hvordan punkterne ligger i forhold til regressionslinjen eller til grafen for FAX. Og der går jeg så tilbage i regneark-applikationen, og så klikker jeg ind der på det store A. Det kan altså godt være lidt svært at ramme, man skal lige ramme ind der, men hvis man rammer rigtigt, så bliver hele den første kolonne markeret, og så kan man trække i det her punkt, og ligesom trække markeringen til også at dække anden kolonne. Så man skal altså lige have markeret de to kolonner her, hvor vores data ligger. Og når man har gjort det, så klikker man op i værktøjsikonet, og så kommer der en menu frem, og i den menu, der vælger jeg data, og så kommer der endnu en menu frem, hvor jeg vælger hurtig graf. Og så kommer der det her punktplot frem. Så de her punkter, de svarer altså fuldstændig til mine data herover. Jeg kan se, her har jeg x-dataene, antal år har jeg hernede på første aksen, og elforbruget har jeg på anden aksen. Jeg vil også gerne have tegnet regressionslinjen, så jeg klikker videre op i værktøjsikonet. Og så vælger jeg den her gang undersøg data. Og så vælger jeg regression. Og så var det jo lineær regression, så jeg vælger en af de to lineære regressionsmuligheder, der er. Det er ligegyldigt hvilken. Og så bliver regressionslinjen tegnet, altså grafen for F. Og jeg får ovenikøbet også her at vide, hvordan funktionsforskriften er. Ja, så her kan jeg jo så se, at punkterne ligger faktisk meget pænt tæt på linjen. Og det passer jo meget fint sammen med forklaringsgraden R i enden. Den er meget, meget tæt på 1. I den næste opgave, der får vi nogle data for sammenhængen mellem fugles vægt og deres energibehov. Og så får vi også at vide, at sammenhængen kan beskrives ved hjælp af en potensfunktion, FAX. Og da vi jo har sådan et helt datasæt af sammenhørende værdier, så skal vi altså lave potensregression. Så jeg går ind i et regneark-applikation og taster alle tallene her. Og hvis man læser lidt videre, så kan man se, at det er fuglens vægt, der skal være den uafhængige variabel, altså vores x-værdier, og energibehovet er den afhængige variabel, det er vores y-værdier. Og her har jeg tastet vægtene i kolonne 1 og energibehovet i kolonne 2, har lavet potensregression. Og så har jeg også lavet et punktplot, og jeg kan se, at punkterne ligger meget tæt på regressionsgrafen.
Og det passer også fint sammen med, at forklaringsgraden altså er i anden, værdien er meget tæt på 1. Så modellen beskriver data udmærket. Og hvis vi så lige ser på, hvad var det, vi skulle svare på i den her opgave, ja, så var det jo først og fremmest at finde konstanterne A og B. Og ligesom før, så havde jeg bestilt, at regressionen skulle komme i F, funktionen F. Og jeg har selvfølgelig husket at lave mig en ny opgave herinde i Inspire, sådan at df fra den foregående opgave ikke bliver blandet sammen med df fra den her opgave. Så det er jo ret vigtigt at gøre det. Og så har jeg fundet mit a og b her. Og jeg husker også at skrive, at funktionen bliver bestemt ved potensregression. Næste spørgsmål handler om, at hvis en fugl har, eller hvis en fugl vejer 84% mere end en anden fugl, hvor meget større er energibehovet så? Og der kan man jo bruge vækstegenskaben for potensfunktioner, fordi den siger jo, at fremskrivningsfaktoren på y kan beregnes som fremskrivningsfaktoren på x, opløftet i potensen a, hvor det er a, som indgår i funktionsforskriften. Og hvis vægten øges med 84%, og vægt det var jo x-værdien, så kan vi altså se, at så må fremskrivningsfaktoren på x'erne altså være 1,84. Og det tal skal vi bare opløfte i potensen a, som jo var 0,725. Så det gør vi her. Og resultatet af det er fremskrivningsfaktoren på y-værdierne. Så det her er altså en fremskrivningsfaktor. Og der kan man se, at det svarer til en procentændring på 55,6. Og derfor så kan vi konkludere, at en islandsk ryle, som altså vejer 84% mere end en kanadisk præstekrav, har et energibehov, der er 55,6% større. I den sidste opgave, der har vi en sammenhæng imellem temperatur og holdbarhed for nogle rejer. Og vi får at vide, at sammenhængen kan beskrives ved en eksponentiel funktion, h af t, hvor t betegner temperaturen, målt i grader Celsius, og h af t er holdbarheden, målt i døgn. Så I skal altså have tastet de her tal ind i et regneark, og så skal vi bestille, at vi gerne vil have regression. Ja, hvad for en regression? Det skal være eksponentiel regression, fordi det er en eksponentiel sammenhæng, der er. Og vi vil gerne have resultatet i h af t. Så det gør vi lige først. Så jeg har altså tastet temperatur i den første kolonne, og holdbarhed i den anden kolonne, og så lavet eksponentiel regression. Og vi kan se, at forklaringsgraden er i anden. Den er tæt på 1. Jeg har også fået tegnet punktplottet og grafen for funktionen, regressionsfunktionen, og det ser jo meget nydeligt ud alt sammen. Og så kan vi lige gå tilbage til noteapplikationen, og der var nogle opgaver, nogle spørgsmål. Og allerførst så havde jeg bestilt, at regressionen skulle komme i h, eller funktionen skulle skrives i h, så jeg har bare skrevet h af x i et matematikfelt, og så skriver den automatisk funktionen her, og vi kan konkludere, hvad a og b er. Nu bliver der ikke spurgt om, at vi skal fortolke konstanterne, men det kunne man jo godt gøre her. B, det er begyndelsesværdien, det vil sige, det må være holdbarheden ved 0 grader Celsius. Og A, det er en fremskrivningsfaktor. Så vi kan se, at hvad sker der med holdbarheden, når temperaturen stiger 1 grad? Ja, så falder holdbarheden, kan jo se, det er en fremskrivningsfaktor svarende til et fald.
og den falder med 14,5% cirka per grad. Temperaturen stiger. Så skulle vi også beregne halveringskonstanten, og der er jo simpelthen en formel til det. Logaritmen til en halv divideret med logaritmen til a, og det giver 4,45. Og så kan vi altså konstatere, at holdbarheden halveres, hver gang temperaturen stiger med 4,45 grader. Og det sidste spørgsmål, der skulle man finde ud af, hvor mange procent holdbarheden falder, hvis temperaturen øges med 2 grader Celsius. Men der skal man jo igen huske på vækstegenskaben for eksponentialfunktioner. Hvis x øges med 2, så øges y-værdien, eller så øges den, så ganges y-værdien med a i anden, ikke? Altså a opløftet i 2, fordi at x voksede med 2. Så a i anden, det er så en fremskrivningsfaktor, og så trækker vi en fra for at finde procentændringen. Og det viser sig så, at det er minus 26,8%. Minus, fordi det er jo et fald. Holdbarheden falder jo. Så hvis temperaturen stiger med 2 grader, ja, så falder holdbarheden med 26,8%.